Herinde bag mig på Danmarks Medie- og Journalisterskole er der kommet nye smarte toiletter med en automatisk skyllefunktion. Funktionen kan dog godt give lidt problemer. Men der findes faktisk en ret let løsning på det pinlige problem. Se selv her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.